fredelige omgivelser i Assens Marina bor den 62-årige livsnyder Per Jacobsen i sin kutter. I lokalsamfundet går han under navnet Skipper. Det jeg havde altid ønsket mig at finde en dul, men så var jeg kraftedeme så heldig, at den jeg fandt jeg på gaden, så var der fandme tre på. Så nu har jeg fået tre duller på én gang. Det har jeg aldrig drømt om, men jeg er da glad for det. Og så vælger jeg en ny dul hver dag. Skipper stammer fra Næstved, men han endte på Fyn for godt 4 år siden ved en ren tilfældighed. Han købte en lille rønne ved Kærte i gul og gratis, og efter 3 år byttede han det lille hus ud med kutteren, som han lever i dag. Ej, nu kommer jeg til at gå på toilettet, inden jeg begynder at lave mad. Der skal være plads til det næste. Jeg tisser. Ja, man må ikke tisse i vandet her i havnen, men det er jo eddike, lagereddike. Og så er den her gurken, den sure gurk, om på den anden side. Men så tænker folk, nå, det var da en stor dunk eddike, den mand han har. Ja, så har jeg den stående hernede, så når den er fuld, så går jeg op og tømmer den i toilettet. Gav vide en gang, jeg har lige vasket de trusser her. Hvad fanden er det for en plet, der er der? Ellers er de da rene, synes jeg, når man sådan ser. Jeg går meget op i at have ren underbær. Why can't I free your doubtful mind? Ja, det er jo ikke vasket. Jeg har bare vendt den anden side ud af. Se, jeg var jo ud af en familie, som kun havde én mor, og hun var aldrig hjemme. Og vi skulle have noget mad, og vi skulle arbejde og alt muligt halløj. Ellers havde jeg normalt altid selv med i skole. Per er syg. Jeg tror ikke, der er nogen børn, der har været så meget syg som mig, og det er løgn, fordi jeg var altid ude at arbejde for at kunne skaffe penge til, at de der to søskende, jeg havde, de kunne få noget mad. 6,5 år er jeg gået i skolen. De få år Skipper fik i skolen, og det massive svigt fra hans mor, bragte til sidst Skipper på børnehjem. Jeg kan huske, dengang jeg var på børnehjem og inde i militæret og sådan noget, kæft trit og retning. Det var sgu der, hvor jeg havde det bedst. Nu skal vi altså til at i gang. Prøv at se opvasken, flyder og bajerflasker og noget. Fordi så vidste man, når man har gjort de ting, man skulle, så kunne man med god samvittighed sætte sig ned på sin røv og sidde og glo og se for alle de andre, der skulle gøre det samme. Sådan, og så er det klar til opvaskningen. Ja, jeg har tænkt mig at lave lidt medisterpølse. Medister. M-hætten. Sådan. Vi har det hele her på færgen. Jeg tager lige en cigaret, men normalt så ryger jeg cigar, men når jeg tryller 50'er frem, så er det altid med cigaretter. Og du skal lægge helt mærke til, hvad det er, jeg foretager mig. Jeg ryger på gangen, og så står jeg med den her. Nu dypper jeg den ned i den her øl her, helt ned, og så tager jeg den her, klasker den ind imod mine hænder, og straks så står jeg med en 50'er. Her i hånden. Det er sådan, når det falder mig ind, så laver jeg lige en 50'er ud af sådan en cigaret. Det er det, jeg lever af. Ja, altså, havde jeg haft de rigtige forhold, så havde jeg gået 20 år i skole. Der var mange ting, jeg godt kunne tænke mig at blive. Og især læge eller politibetjent. Nogle af de der fag, som giver magt. Og nu står man her som en desillusioneret asocial sidegadebums. Og har hverken magt eller penge. Åh, nu skal det heller ikke blive bedre i det gode vejr her. Nej, nej. Why do you run and hide from life? To try it just ain't smart. Og så skal jeg lige ned i køkkenet, hvis noget bærer næse. Da jeg er alene, så tager jeg en lille en. Det er den her. Efter min mening, det er jo noget, vi søger lige fra vi bliver født af. Det er frihed. Frihed, så jeg kan gøre, hvad vi vil. Så det er jeg lov på igen. Og når vi så nærmer os den frihed, så bliver folk bange. Og der er også noget at være bange for, fordi alt det, der hedder tryghed og på den sags skyld kærlighed, det forsvinder, og det bliver de bange for at miste. Jeg kan huske dengang, der gik der 2 minutter, så tænkte jeg på det modsatte køn. Ikke? Nu er jeg kraftedeme op på, der kan gå 2 måneder, før jeg kommer til at tænke på det. Og så... Så var jeg godt klar over, at nu er der ved at være noget galt. Nu kan der gå et par måneder, det er sgu egentlig dejligt. Det giver frihed. Skipper er altid blevet regnet for lidt af en original, og han mener selv, at alle andre dømmer ham på udseende. Og jeg har statistisk spurgt nogen om, at synes du, jeg er tosset?
har jeg spurgt folk, så siger, nej, det synes jeg da ikke. Det er du i hvert fald ikke. De er jo fuld af løgn. De tør bare ikke sige deres mening. Anden, når de bliver skide fuld og tosset, så skal jeg love for, så kan man få meningen. Men så er alle jo idioter. La Croversion, der, hvad fanden, der er politiet. Det, kan jeg vide, om det er mig, de leder efter? Hver femte time, så får Danmark en ny lov nu. Om et eller andet, vi skal gøre og ikke skal gøre. Hvis du tager udgangspunkt, at du som udgangspunkt ikke må noget, så kan du prøve at spørge bagefter, må jeg det? Det er ikke sikkert. I langt de fleste tilfælde, så må du ikke. Jeg er lidt smart ind imellem. Den ene, den hænger den ene vej, og den anden hænger den anden vej. Og det er der nogen, der har spurgt, hvorfor hænger du ikke samme vej? Nej, fordi når jeg så trækker her, så ruller den anden også den vej, og så får sådan en lang en. Det gør jeg ikke her. Prøv at se, hvor smart det er. Nu ruller den anden rundt og bliver aldrig lang. Se, det er dalernemme smart, og det er noget, jeg selv har fundet ud af. Og jeg har kun gået 6,5 år i skole. Jeg fik sådan en flaske cowboy-vodka. 50% af en kammerat i fødselsdagsgave. Og hernede, der har jeg, det fik jeg af havnefoden. Hvis ikke man er alkoholiker, så bliver man det fandme med de gaver, man får. Lige så snart jeg får bare 4-5 bajer eller sådan noget lignende, 6 måske, 7, så kan jeg både tale fynsk og jysk og københavnsk. Hvad fanden i helvede, mand, ikke? Og så, jo, og udenlandsk kan jeg også tale engelsk og tysk og fransk. Avantre køre, avantre til. Det er fransk. Det betyder, jeg vander tre køre, jeg vander tre til, eller... Det er ikke, jo, det er faber, fordi det er en form for kunstner, jo. Ikke? Altså, skaber kunstner. Jeg skaber selv mit sprog. La krigskonfekte. Altså, la krigskonfekte. Ja, det er jo meget apropos, når man nu sejler. Selv kartoflerne, det er både. Både og. Nej, det er sgu både. Meierheim, han har sgu da ikke lavet mad. Hvad fanden var han ned? Så skal vi have noget bæranæssovs på. Velbekomme, tak. And melt your cold, cold heart. There was a time when I believed that you belong to me. Jeg skal op på Strandkrogen og se støvsugerræs. Robotstøvsuger, de farer rundt efter en kegle. Men kom du på en syv, så sætter han den ned i går, ikke? Ja. Jeg skal til støvsugerræs. Over på Strandkrogen. Det kunne være spændt. Ja, det kunne det. Vi snakker ved, Børge. Hej, hej. Det var Børge. En gav gut, der bor heroppe i en campingvogn. Ja, jeg skal jo lige have skiftet, så jeg får uniformen på, så man ser ordentligt ud til løve. Jeg har tænkt mig at starte sådan en marineforening. Jeg er den første medlem. Ja, jeg er lige klædt mig ud. Dag, Kim. Hver mandag er der støvsugerræs på Strandkrogen i Assens. Eller, som det retteligen hedder blandt støvsugerræserne, Formel Støv. Og ved du hvad, nu har vi den klub, vi er ved at starte nu. Og ved du hvad, det kører bare. Start! Robot støvsugerræs har man aldrig hørt om før. Og vi har allerede etableret både med generalforsamling og det hele, og lave regler. Ligesom i Speedway køres der i heat 4 robotstøvsuger starter samtidigt. Go! Det gælder om at komme udenom forhindringerne, som består af 3 kasser Vestfyn. Derefter er det hurtigst muligt ned og vælte den lille underbær, som giver sig ud for en kegle. Nu er det noget specielt i aften, som vi kører om en vandrepokal. Og det er selvfølgelig en støvsuger. Og der bliver skrevet, hvilken måned man er vundet i. Den der vandrestøvsuger, den kunne jeg godt have tænkt mig at få fat i, du. Man kan jo ikke ligefrem håbe, at der er en af kørerne, der dør, men så har jeg købt en støvsuger lige på taget. Det lover jeg dig. Ja, den er jo heldig med den murske idé, og den har kraft, det er også god i aften, det er den altså. Med hensyn til hans støvsuger før, det er der bare kørt omkring den Vestfynkast. Det er prøv at skifte den ud med en Tuborgkast. Det. Så er det ikke sikkert, den gider. Kom så, mor, se.
Støvsugerræs på Strandkrogen i Assens har sat byen på den anden ende. Det er et tilløbsstykke, og guldstøvsugeren er et eftertragtet trofæ. I dag var det elstyret, der løb af med guldet. Værsgo. Tak, og hjertelig tillykke med det. Jeg skal fat. Skal vi bare have pakket sammen, når vi skal hjem? Tak for det. Ja, tak for jer. Efter godt 4 år i det fynske, besluttede skipper en dag at sætte kursen mod Sjælland igen. Og skibet, han plejede gerne at stå her, jo. How do you face with sunshine? Put on a great big smile. Make up your eyes with laughter. Halløj, min ven. Her har du mig tilbage. Det triste brev, det talte ikke sand. Mit skib gik ned, men skæbnen var nådig. Jeg redde blev, og livets lykke vand. Ikke? Og så en ny omklædning. Gik i skole, der kan jeg huske en gang, så sagde læreren, ja, så i den time her, der skal vi alle sammen synge sang. I rejser jeg op fra bord 1 af, så dernede, og så når jeg sunger sangen, sætter jeg ned igen, og den næste bord rejser sig op, ikke? Og jeg sad og tænkte, og jeg sad ved bord 18 eller sådan et eller andet, jeg sad og tænkte, hvad fanden skal jeg synge, ikke? Og der var min stemme sådan lige gået i overgang, men så endelig kom jeg i tanke om, at jeg ville synge, så sang jeg den her. Og så gik min stemme i overgang. I skovens stille ro. Og det var, nej, og jeg ville så gerne have sat ned. I skoven stille. Men det kunne jeg ikke midt under det hele, så jeg stod bare der skabt. Ja, det var noget frygteligt. Ja tak, sæt dig bare ned, sagde han til mig. Skipper ved ikke, om han nogensinde vender tilbage til Fyn. For ham er det uvisse en fryd, og han nyder sig læsen mod det nye, midlertidige hjem. The more I learn to care for you, the more we drift apart. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart?